præsterer jeg lige tennissko. Det er garanteret ikke. Der er ingen gymnaster på det hold her. Vi skal starte med en lille... Nej. Så derfor så tager drengene... Ja, nu har jeg ikke set, at det passer ned, men når I nu ser, at det kommer til at passe, når I kommer herned, så tager I jeres højre hånd, og så går I med din, der tager sin venstre hånd, og så er vi klar til at lige varsle. Vi skal lave en, der hedder, vil du nu være med hjertet? I behøver ikke at trække kranen. Værsgo. Ah, det gør jeg godt. 1, 2, 3, og stå. Og så er vi kommet på hånden. Så lige fat med en hånd. Højre hånd, drenge, venstre hånd, piger. Højre hånd, drenge, venstre hånd, piger står lidt væk fra hinanden. Så går vi mod hinanden, fra hinanden. Piger lidt foran dig. Og så mod hinanden, fra hinanden. Piger ind foran. Og så er det fuldstændig igen, men vi tager lige den her en gang til. Mod hinanden, fra hinanden, pigerne ind foran. Vi er klar. Nu. Thank you.
benene. Den kommer først med højre, kommer med venstre. Stop her uden sidste gang, så løfter I højre ben op. En gang til, uden musik. Spark højre. 1, 2, støt. Op, op, og spark. Spark, støt. Op. Højre ben, og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stop. Vi prøver med musik. In the beginning was the beat, and the beat was the rhythm of God, and the rhythm of God is the harmony of humanity, and where there is harmony, there is peace. Dernede, der kører den lidt bedre. Om, når jeg hopper, kører en tur rundt, eller I bare hopper lige op, det må I selv om. Klar, og hop, her, ned, tilbage, bøj, skyld, frem, pause. Ja, ja, en gang til, og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En gang til. Så er vi den to gange i streg. Klar. Og 1, 2, 3, 2 mere. Der. Alle. Hold. Så kommer den slemme. Den ser sådan her ud. Over. Hjem. Ned. Op. Over. Hjem. Ned. Op. Over. Hjem. Ned. Op. Alle, hold. Thank you.
Så det er det par, der er herovre. Og det er så jer her. I prøver ikke med på. Så skal I tage fat i hinanden. Og ud til siden med hænderne. Sådan der. Og så over siden hoppe med. Og over siden hoppe tilbage igen. Vi prøver. Sådan. 4, 5, 6, 7. Tilbage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og hold. Nu er det kommet her til. Men nu skal I så dreje udenom. Og så sådan her. Den vej, sådan der, og du bliver der. Og sådan der, så går I ned langs med og mødes igen hernede, og I andre følger efter. De to, værsgo. Og I lander porten her, op i armen og porten, de andre går igen. Og i første gang, og anden gang, og tredje gang. Sådan der, ja. Kan du se, nu er det andet gang, det bliver nummer et. Og så videre hernede af. Ja, og nu tager I fat. Nu tager fat på min skulder. Højre hånd frem. Der, og så fat der, venstre hånd, sådan der, og så kigger man hinanden dybt og inderligt i øjnene. Og der er så på, at jeg er på hånden, og så kommer man på hånden. Ja, se der, lige så der, begynder at trække kampen, så ryger man bagud. Hvis der er man godt sådan der, så kan man bare blive ved med at stå, fordi så har man støtten, så kører det bare med rundt. Ja, nu skal vi se, om vi kan huske det her. Første kamp, I rent lige op igen. I kan huske det i hvert fald. Ja, ja. Første par, I er klar til at 8 ned og 8 tilbage igen. Åh ja, første par, det er jo jer, der står, ja, det er jer, der står her. Det er en række. Ja, I er også for. Ja, den var det. Sådan der. Og I skal den vej ned ad. Vi er klar. Thank you.
vil tegne op på, hvem der mangler en her. Hvem mangler en dansk med nu? Der er en der, der er en dreng, og der er en pige, og der er en dreng. Det kan ikke passe bedre nu. Det hjælper, det hjælper det hele. Så vi tager igen. Det er, ja, der. Hvad siger du? Ja, ind på midten. Ind på midten. Så langt som I tror, I skal. Prøv nu at huske det. Smid der. Hæmmelig. Og så flere ind her. Nu vil jeg gerne have, prøv lige, I godt huske de her krydsfærdning før. Prøv lige at tage sådan en krydsfærdning. De stande, vi havde før krydsfærdning der. Ja, hånd fremad i dansretten her. Sådan der, ja. Så vil jeg gerne have, at I laver chassé-trin sådan der. 1 chassé, 2 chassé, og det kan så lære jer på et stykke vej nu. Vi er klar. Igen. 16 til venstre, 16 til højre. Det er hele den her Hamburg 6-tur. Vi er klar. Det ser flot ud.